Hej og velkommen her til penthouse-lejligheden på Islands Brygge 120. Vi har lige fået den her til salg, en fantastisk lejlighed. Der er lidt over 200 kvadratmeter bolig og tilsvarende 200 kvadratmeter udeareal. Kom indenfor og have et kig. Bag ved mig her har vi et dejligt køkken, lyst, tidsløst køkken fra Pockenpol med lidt mile hvidevarer. Der er noget opgradering med kugger og hvad der skal være i et moderne køkken. Vi har i forlængelse af køkkenet her den dejlige stue. En helt unik udsigt, som man ikke finder andre steder. Udover det grønne her, du kan følge årstidernes skifte i løbet af året. En helt unik oplevelse, som findes få steder her på Islands Brygge. Kom med videre rundt og have et kig.